er trods alt med de blå folk jakke mere. Har vi nogle blå pirater? Ja! Har vi nogle røde pirater? Ja! Hvor er det godt at høre? Hvad er jeres hold, jeg tegner? Så! Blåt hold! I skal nu tage rigtig godt imod jeres kaptajn. Han er blå som havet. Han er hvid som havet. Her er han, gentlemanspiraten. Kæmpe hej. Hej, far. Hvad skal man have? Hvad skal man have?